Den 9. april blev en dag for glædelige gensyn i en sørgelig anledning. Torsdag samledes veteraner og borgere på den gamle flyvestation Værløse for at mindes den dag for 75 år siden, hvor tyske tropper trak over de danske landegrænser. Velkommen til denne højtidelighed på flyvestationen Værløse, til minde om den 9. april 1940, og især til minde om nedskydning af det danske fly, hvor 2 besætningsmedlemmer, løjtnant V. Godfredsen og sekundløjtnant G.F. Brodersen, omkom. Unge mænd midt i 20'erne med livet foran sig, som da invasionen startede, gjorde deres pligt, gjorde en indsats for Danmark, men som også betalte den allerhøjeste pris. Paul Anker var kun 10 år gammel den dag, den 9. april 1940. Da tyskerne gik i land i Gedser, så kom de marcherende op over den gamle landevej, og det var ikke mere end få 100 meter fra vores hus. Og min mor brød hulkene sammen, da klokken var 5 om morgenen, da hun hørte de her støvletramp og heste og muldyr, der gik forbi på landevejen. Han husker hver en detalje. Vejret var ligesom nu, men det var koldt, og meget koldt, men der var flot solskin. Og pludselig kom der en tysk jager, BF 109, bragende i trætophøjde, lige hen over skolegården. Og den var så lavt nede, så jeg kunne se pilotens ansigt i cockpittet. 10 år efter den skelsættende dag startede Paul Anker selv i flyvevåbnet, lige her på selv samme sted, hvor 2 piloter blev skudt ned. Vi boede i en barak, der ligger herhenne, og hver morgen så havde vi løbeturen, og den gik ned den vej, du ser der, og en gang ned til Mosen og rundt om den derværende flyveplads og herop igen. Torsdag fløj der igen fly over den nedlagte flyveplads. Og der blev lagt blomster til ære for de faldne piloter. En vigtig markering for Furesø Kommune og for en gammel pilot fra Værløse flyvestation. I dag har vi husket dem. Vi har været her, og vi har mindet den dag, hvor Godfredsen og Brodersen satte livet på spil for Danmarks sag. Tak.